Velkommen til Krikvig Camping. Vi glæder os til at vise pladsen frem for jer. Det gør vi, fordi der virkelig er noget at se og opleve her. Og her er plads til alle. Vi vægter nærhed og rummelighed meget højt. Rummelighed, det har noget at gøre med, at vi byder på aktiviteter af enhver art. Nærvær, det er jo, at det gør man jo typisk sammen med sine børn, venner, familie. Og det med plads til alle, det er ikke noget, vi bare taler om. Det vi ser ind her, det er en overbygget terrasse eller halvtag, som er meget populær over for alle vores cykelcampistgæster, som vi har mange af. Det, der er specielt for dem, det er jo, at de er jo friluftmennesker. De vil gerne se ud, og selvom det skulle regne lidt, så kan de sidde herinde og nyde der mad. Det kan de sammen med de mange windsurfere, lystfiskere og sejlere, vi har besøg af hvert år. Og en ny gruppe har nu for alvor fundet vej til Krikvig Camping, og det er de handicappede. Der er jo bygget en dejlig stor ny bygning herovre bagved, med fælles køkkener, og folk de kan sidde og grille ude foran, og de kan se ved deres bord, der er trukket ind. Og det er så handicapvenligt. Også den nye studie er lavet om. Lyder det fra Max Riemenschneider fra Skive. Han er ikke bare handicappet, men også en af vores faste gæster på pladsen gennem mange år. Jeg synes, det fungerer dejligt. Vi er her i 3-4 måneder hvert år. Han har nu også fundet vej til vores helt nye hytter, hvoraf flere af dem er specialindrettet til handicappede. Det er jo igen noget at gøre med rummelighed. Vi vil jo gerne have en plads, hvor der netop er rum. Der er plads til alle. Det var så lidt om vores campingplads. Og vi glæder os til at se dig på Krikvig Camping.